Han er jo faktisk den spiller i Aalborg Vikings, der fører rent assistmæssigt, Joe Burton. Og det ved jeg ikke siger mest om ham eller om Aalborg-holdet. Jamen altså, de har jo en god skytter, så når han får den derinde, så kan han trække opmærksomhed og kaste den ud igen. Men udover det, så er han også mere end gennemsnitlig, hvad angående assist på hans position. Og ikke nok med, at han laver afleveringen. Nogle gange så ser de også utroligt. Joey, han er meget mere en scorer, end han afleverer. Så han kan også godt finde ud af at sætte sine holdkammerater op, men det er ikke det, han gør først. Og jo, det er jo for eksempel, når vi ser John L. Han er udmærket klar over, hvor mange folk han trækker til sig, og hvor meget opmærksomhed han får. Så det er klart, at han er også god til at finde en fri mand. Will Paul rammer sine 2 straffe. Det er en god aflevering netop af Joe Burton. Der ser vi, hvad det er, han duer til. Der kom utrolig godt overblik. Triple-double, altså 2-cifret i 3 af kategorierne. Og i den anden kamp, der var han rigtig, rigtig tæt på at få det. Der var vist kun en af sidste fra det. Til gengæld 2 point fra Will Paul. Ja, vi ser et problem med, at Aalborg kun har en big man derinde, for i Svendborg, de spiller jo både med Mads Blok og Will Paul lige nu. Vi har knap nok tid til at fornævne, hvad der sker i kampen. 3 point for Joe Haywood. Men de har vist sig at spille rigtig, rigtig hurtigt angreb. Ja, Aalborg har lavet med 17 point efter 5 minutter. Det er imponerende. Kampen ud, så er jeg ikke i tvivl om, at de nok skal få noget med herfra. Joe Haywood på straffelinjen, det er noget af det, han er rigtig, rigtig god til. Driver tit til kurven og er så hurtig, at modstanderne som oftest må fejle ham. Og timeout. Ja, det er tidligt, han tager en timeout dernede. Craig Peterson, men ikke desto mindre nødvendigt bagud med 11 point efter de første 5 minutter. Ja, de har ikke været klar fra start af overhovedet. Måske ligger fokus for meget på søndag, som Greg har snakket om. Men igen, de skal bare til at vågne op, og jeg er sikker på, at de også skal komme i gang. Joe Haywood med 5 point, og Mads Kofod og Joe Burton med 4 point. De er egentlig fordelt pointene fint ud, Aalborg her til at starte med. Og så har de altså ramt 7 ud af 8 skud til at starte med. Så gør man det trods alt også lidt nemmere for sig selv. Der er også en kamp i gang. Yderligere i basketligaen. Hørsholm 79ers tager på hjemmebane imod Horsens IC. Det er en kamp, der er i første quarter. Og den er relativt tæt, den kamp. Horsens foran med et enkelt point. 16-15 efter de første 7 minutter. Så det er lidt mere tæt inden her. Og samtidig kan jeg også lige reklamere for, at man skal da huske at tune ind på DK4 i morgen aften. Men det var 2 af de hold, som blander sig lidt i forhold til de her 2 hold. Svendborg kæmper naturligvis med Bakken i toppen af rækken. Og Aalborg kæmper lidt med Team 4 Næstved i bunden af rækken. Ja, og samtidig så Næstved-profilen, som skifter til Bakken, BRC over julen. Quincy Okolie, han kommer tilbage til Næstved. Det bliver spændende at se, hvad for en velkomst han får. Vi skal have overstået de 2 straffekast fra Joey Haywood. Faktisk en fin straffekast. Meget, meget spændende spiller, ham her, Joey Haywood. Hvis man sådan følger lidt med i basketverdenen, så er han nok bedre kendt for sine evner på street basketballbanen. Men han har altså også vist, at han sagtens kan spille det mere regulerede basketballspil. Ja, jeg kunne nok godt tænke mig at se nogle af de moves, han er kendt for. Han er jo kendt under navnet King Handles. Så det er ikke rigtig noget, vi har fået lov at se nu i de kampe, vi har transmitteret med ham. Nej, han dejligt at se Joey også lave noget gejl. Will Paul til kurven, han brænder her, og så er der kamp om rebound, det får Mads Blok. Det er den anden angrebs-rebound. Der blev lige smadret en bande her. Joe Burton, han røg videre lige ind i en af banderne. Det lød som om, der var en, der rendte igennem muren af i Svendborg Idrætscenter. Ja, i mellemtiden Mads Blok på straffelinjen.
Men over sæsonen har han kun skudt 40%. Og brænder også nummer 2. Ej, det er en god rebound fra Will Paul. Ja, de har været ret skarpe til at få de her angrebs-rebounds indtil videre, Svendborg Rabbits. Ja, det er det. Og det er som om, de begynder at vågne lidt op nu. Faktisk har de taget flere angrebs-rebounds end defensive. Magård tæt på, og endnu en angrebs-rebounds. Men så kan man så også sige, at nu har Aalborg næsten ramt på alt, så der har ikke været så mange defensive indtil videre. Men igen, det er sjældent, man ser sådan en statistik. Nej, det er ellers godt kørt, det her. Og i anden omgang, Joe Hevgood, han har en evne til bare at score point. Ja, man kan jo se på den måde, han er bygget. Han er simpelthen så atletisk. Og de forsøger altså med et højt pres, Aalborg. Og har indtil videre, synes jeg, ligesom fået puttet noget grus i maskineriet hos Svendborg. Ja, de formår at tage tempoet ud af bolden, og så... her var skuddet ud til ned. Ja, det plejer at være et godt tegn på et godt forsvar. Benjamin Sørensen til kurven. Han skulle måske forsøge sig udefra. Ja, ikke ligefrem har været prangende med efter sin ankomst der til Svendborg. Snitter kun omkring, jeg tror det er 3 point per kamp. Ja, han bliver også skiftet ud her. Ja, 3,8 point per kamp. Og i stedet for ham kommer Rasmus Christensen her. Også Mads Blok ud på bænken og Damian Okanyan. Stjålet af Jonel Smith, og så smider han sig væk i anden omgang. Ja, Jonel har noget læst, hvad de prøvede på. Meget klog basketballspiller. Man snakker om en basketball-IQ. Den tror jeg er ret høj hos Jonel Smith. Rigtig, rigtig god til at sætte sine holdkammerater op og læse spillet. Ja, han er virkelig en alsidig spiller. Og også en publikumsfavorit her i Svendborg. Er det en spiller, som kan gå ind og vinde? Det tror jeg, hver gang han vil være i en liga som Danmark, så vil han være blandt kandidater. Blot 9. point til Svendborg. Og det har været Will Paul, der har stået for 2/3 af pointene. 6 point. Ja, Aalborg har kun scoret 3 point her i de sidste 2-3 minutter. Indtil Joe Burton forsøger sig for anden gang med det her hookskud. Og så får de forbedret det ned til et 8-points forspring. Ja, direkte varm ind for bænken her. Ja, det her sjæler han så igen, Jonel Smith. Og så bliver han fejlet. Ja. Det er som om, de lige har fået skruet tempoet op, Svendborg, inden for de sidste par minutter. Ja, så Aalborg har lavet et par utrolige dumme afleveringer, hvor Jonel Smith han har stået lige foran. Jeg sidder lige og kigger her på statistikkerne. 7 angrebs-rebounds har Svendborg Rabbits allerede taget. Her får vi lige situationen for før. Klar fejl. Ja, kameramanden skal være spurgt noget. Men ja, 7-7, og vi er kun i første periode. Altså 7-7 vil ikke være godt for en hel kamp, så det er helt sikkert et område, de skal forbedre sig på. Og Jonel Smith, en god straffeskytte. En af de bedste i hele rækken. Rammer begge to. Og Rune Lauritsen, som er kommet ind. Her inden for de sidste par minutter.
Svendborg, de er gået i en zone her. 5 sekunder på skud og god aflevering. Øj, godt blok. Nej, han bliver fejlet. Ej, det er næsten synd, at det bliver kaldt som en fejl, det der. Ja, det er jo tæt på. Men afleveringen ind til Joe Burton er jo ved at bide mærke i fra Rune Lauritsen. Den er altså knivskarp. Men det er jo også det, der er fedt at se det her, når hver angrips Joe Burton, som til trods for sin sådan relativt store størrelse, skyder fine procenter derfra. Will Paul er jo blevet skiftet ud, og vi har fået Mads Blok tilbage på banen. Han får en hård kamp, Joe Burton formentlig rent defensivt, hvor han skiftevis skal bokse med Will Paul og Mads Blok. Ja, han har noget at se til, men han har også bevist, at han er manden for det. Der er rigtig skarp skytte for Svendborg i den her sæson. Jeg synes, først på sæsonen så var det svært at se, hvad for en rolle han var tiltænkt, og hvad han lige skulle have i forhold til Randers, hvor de spillede meget frit. Men han har helt sikkert fundet sin rolle nu hernede, og som sagt får nogle åbne skud, og dem scorer han på, så det virker som en rigtig fin tilføjelse. Over 40% fra 3-pointslinjen, eller derbag. 3 point her modsvar fra Aalborg Vikings. Og Niels Kok. Her John L. Smith. 16 sekunder tilbage. Niels Kok Andreasen her, som spiller den første kamp i den her sæson, og man kan måske godt fornemme på, om han har fået sådan lidt kulør. Det er simpelthen fordi, han har været i Hawaii det sidste halve års tid. Her forsøger han sig med 3 point, bliver så blokket på vejen derind. Og så er det skud bagfra. Men en helt blæsende og noget rodet første periode slutter her med et 8-points forspring til Aalborg Vikings. Ja, Aalborg, de skal bare holde ved den energi, de starter med at komme ud med. Det er ingen overraskelse om, at Svendborg de vil komme tilbage, men det er bare vigtigt, at Aalborg holder fast ved deres. Topscorer i kampen indtil videre er Joey Haywood, ikke overraskende med 8 point. Så har vi et par stykker, der følger efter. Damian Ocaña 2-3 og har givet 6 point. Will Paul 6 point. Og også Joe Burton. Så det er lidt the usual suspects, der viser sig i dag. Jeg tror, der vi snakkede om hernede i Aalborg-lejren, de må vel være godt tilfredse efter første periode. Ja, men de kom ud flyvende fra start af. Men det, som igen, Svendborg, de så lidt til at starte med, men det er ikke overraskende at spille. Men ja, bliv ved med at holde fast i det og presse Svendborg højt op. Det tror jeg er en god idé. Ja, her har vi ham altså deres nye head coach til den her sæson, James Weir. Lad os lige prøve at se her, hvad der skete lige før med vores kameramand. Der ryger den altså lige ned. Ja, stakkels Søren, der står dernede og skal køre kamera. Det er godt, det ikke er mig, der står der. Ja, jeg tror ikke helt, han er kommet så. Basketball, han i øjeblikket tørner ud for Aalborg Vikings. Men det er ikke første gang. Han har været både Joe Burton og en af Svendborg-spillerne også været nede omkring en band der. Han har måttet hoppe for sit liv nede, så... Men det er vel arbejdsvilkårene i dag. Hernede i Svendborg, der er lidt mere at snakke om, end hos Aalborg, som allerede er trådt ind på banen. Craig Petersen her har ved garanti ikke været tilfreds med starten på det her opgør, men 8 point i en basketballkamp, det er stort set ingenting. Det kan de hente på. Lige efter afslutningen på første halvleg, hvis du er en af de der skal være med. 19.651. Der er fint fyldt op hernede på det sydfynske. Svendborg Ravens præsenterer aftenkampen. Og Svendborg, der starter med bolden. Han har været varm, ham her, Ocaña. Han er så også menneskelig alligevel. God angrebsrebound for Niels Stein Andersen. Han scorer i dag. Det er noget nyt bestemt. Porta her, som blev hentet ind via en ekstra kapital indsprøjtning, som de fik fra lidt sponsorer
tidligere landsholdsspiller hos Argentina, har været med på deres OL-hold, der vandt bronze i 2008. Så hans CV fejler i hvert fald ingenting på her i billedet. Men jeg synes ikke rigtigt, vi har set at det, man på forhånd kunne forvente fra ham i den her sæson. Nej, præcis. Alle de venter på at se, hvorfor han netop var på det hold. Altså, man kan se små glimt af en gang imellem. Han er god til at aflevere og så videre. Men der skal bare noget ekstraordinært til at nå sådan et hold der. Selvfølgelig er han også blevet ældre, men derfor stadig på CV'et er han den bedste spiller nogensinde i Danmark. 10. point fra Joey Haywood. Ja, trods alt kun 30 år, så for mange basketballspillers vedkommende, der er det jo deres prime time. Ja, godt kørt ind her. John Eder Smith. Det er stærkt taget her. Så sætter lige Niels Kok. Så går det altså stærkt med Joey Haywood i den anden ende. Og tæt på et andet one-spil, men det bliver kun til 2 straffe. Det skulle man mene. Du fortsætter med sin anden fejl. Kaster højfejl til Ulla til anden korter. 2 straffekast til Aalborgs nummer 6, Joey Haywood. 26 point senest mod Horsens havde han, Joey Haywood. 6 assist. Og han har skudt rigtig, rigtig godt, især ude bag 3-pointslinjen. I de seneste 6 kampe har han skudt over 51%. Jeg mener også, han havde 36 point her i en kamp for ny. En kamp, som vi tv-transmitterede imod Team 2 Næstved. Så ser vi Aalborg, de spiller zone her. Der bliver begået fejl derinde. Nu så jeg ikke lige, hvem det var på. Sjette point fra Porter. Og i den anden ende selvfølgelig, så at sige, indtil... det er godt lavet det her, når han træder sig ud bagved. Så gik der lige snortop i ham dernede, Joe Burton. Ja, han vil ikke finde sig i, der stod 2 mand for ham. Benjamin Dahl. Stadigvæk Røvertår. 6 point, der skiller de her 2 hold ad lige nu. Der er smart indspillet til Niels Stein Andersen. Ja, det er som om, de har lige fået noget mere struktur over det, synes jeg, Aalborg her. Eller undskyld, selvfølgelig Svendborg. Efter den lille snak, de havde med Craig Peterson. Og lidt mere gejst end noget mere energi. Det synes jeg bestemt, de manglede fra starten af. En god aflevering her til Joe Burton. Ja, når Joe han griber den inden det lille felt, så er næsten garanti for 2 point. Jeg kan godt lide, at Porter indgår forrest og er aggressiv i dag og prøver at få bolden i de områder, hvor han ved, at han er god til at score. Og godt på vej til at lave scoringsrekord i den danske liga. Hans season high i den her sæson er 9 point, og han er allerede på 6 af slagsen, og nu skal han på straffelinjen. Ja, det skal nok komme i dag. Han har ellers skudt rigtig, rigtig fint derfra. Og rammer så også nummer 2. Ja, det hjælper tydeligvis at kysse bolden.
Det kan være, han skulle lære det til Mads Blok, som ikke ligefrem har de bedste procenter der fra linjen. Igen god aflevering fra Joe Burton. Det vil gerne ind omkring kurven. Her er 2 point fra Mads Kofod, der har startet godt ud. Haywood. Det er ikke nogen specielt god afslutning, han får ud af det der. Ja, lidt for hastet. Og så tager James Weir konsekvensen af sådan et lidt rodet anden quarter for Aalborgs vedkommende og tager en timeout. De er trods alt stadigvæk foran med 5 point. Og vi må sige på forhånd var Jamen, jeg synes ikke, at spillet har været på Aalborgs præmisser indtil videre. Godt nok har vi lige set nogle øjeblik, da Okanja han var inde, hvor Svendborg fik flyttet bolden rigtig godt. Men indtil videre er det Aalborg, der styrer tempoet, og Aalborg styrer kampen. Quick Petersen her, der har fundet taktiktavlen frem. Meget ivrig hernede. 48-årig træner har altså været træner for det her Svendborg Rabbits hold i over. Og så tror man ikke, at de kan være med, men alligevel finder de et eller andet frem. Og deres koncept holder altså bare 100% her på Sydfyn. Ja, det sker stort set hvert år. Folk de bliver med at sige, at er det i år, vi får nogle nye finalehold, et hold, der kan spille op mod bakken. Og selv ligegyldigt, hvordan det ser ud til sæsonen, Svendborg, de finder altid en måde på at kæmpe sig tilbage og komme op i toppen af ligaen. Det tror man også på forhånd inden den her sæson. Svendborg, de mistede Adam Adapo, Mikkel Plantin, Gregory Washington og Donald Rutherford for at nævne et par af profilerne. Det var altså lige 4 folk fra startfemmeren af. Til gengæld så fik man så et par folk ind i Will Paul og John L. Smith, Mads Blok især også. Men det er jo en stor udskiftning, de har stort set hver år. Lønstein Andersen med 3 point for Jørgen. Og lige en update omkring Donald Rutherford, så skulle han vist være blevet løst for sin kontrakt i Israel. Jeg tror muligvis, han er blevet skadet. Var vel sagtens den bedste spiller for det her Svendborg-hold sidste år. Donald Rutherford, men man har fået et par kompetente afløsere ind, må vi sige. Ja, og alle sammen spillere, der kan spille under konceptet. Joey Haywood går til kurven, og så et lille tip ind af Mads Kofod, der har startet rigtig, rigtig stærkt ud. Jeg tror, det må være hans 8. point, det her. Også den, han er vel lidt tredje violinen på det her hold. Ja, det vil jeg også gå med til at kalde ham. Men det har man høje forventninger til af danskerne. Ja, han tør godt slå den i gulvet her, Joe Burton. Og så et lille fadeaway-skud. Han har simpelthen nogle kvaliteter, som de færreste bigmen de besidder. Damiano Kanya. Ja, tak. 3 af 4 for Damiano Kanya. Ja, bare lad ham få flere touches. Ting god, også fordi han har en god størrelse. Samtidig atletisk og stærk. Men ja, som du siger, her i Svendborg er blevet lidt mere en skytte, men lige nu gør det bestemt den ting. Borta bliver blokket på vej til kurven. Så er der plads i modsat ende. Joey Haywood og 2 point. Jeg ser sådan lejende lidt ud, når han går til kurven. Nu bliver Porter skiftet ud, fordi han ikke gad at løbe hjem, men brugte sig af dommeren i stedet for. Han slutter lige af med 3 point skud her. Det er et godt modsvar.
angreb tilbage. Han er altså oppe på sit season high nu. Her er angrebsfejl af Antonio Porta. Det har været lidt op og ned med ham, synes jeg. Det er sådan en tredje fejl, han allerede får nu. Og samtidig har Will Paul altså også tredje fejl. Det er et lille slag for Craig Peterson og resten af Svendborg, at han er blevet meget bedre til at kontrollere det også. Det handler altid, når man får udlandske spillere, at de skal tilvende sig til dommerens linje. Og nogen, der tager det så bare lidt længere. Der er lige lidt diskussion om, der er 2 straffe, eller de bare får den i siden. Og det bliver så nede bag kurven. Og de har fået opbygget sig et 6 points forspring. Aalborg fejl på Mads Blok. Det er jo så holdfejl. Det er ret tidligt, de får den. 2 straffe til Joe Burton. 2 straffekast til Joe Burton. Burton med sit ældste point. Ja, det er så nok begyndt at blive en højskolen-kamp. Og også en vigtig detalje. Aalborg har fået noget bedre styr på rebound-spillet her på det seneste. Har kun tilladt 1 offensiv rebound til Svendborg her i anden periode. Ja, jeg tror faktisk, det var Okanias kæreste, der sad derude. Og 2 point, og så får de fat i den igen. Joey Haywood, altså plejer han gerne at gå til kurven. Her stopper han op og tager 2 point, og så er de på 50 point. Og da vi ikke engang spillet en halvleg. Ja, vi må håbe, at Aalborg kan blive med at bevare det høje tempo også i anden halvleg. Fejl begået på Niels Stein Andersen. Han skal på linjen 2 gange. Skal lige se, hvem der bliver kaldt for fejlen. Lige nu synes jeg, at den eneste, som spiller med overskud for Svendborg, det er jo Kanja. Jeg synes, folk de går og hænger lidt med hovedet og ser lidt træt ud. 2 straffekast til Svendborg Rabbits. 2 forsøg til Niels Stein Andersen. Niels Stein Andersen, jeg synes, vi allerede har set ham en del på banen i dag. En af veteranerne på det her hold. Og nu har jeg været inde på, at der har været stor udskiftning, men de har så lige et par spillere, som er med år efter år. Og det er blandt andet Niels Stein Andersen. Niklaus Magård. Ja, der skal de altså skynde sig at få den over midterlinjen. Men det er også vigtigt. Det er det, vi ser ved de gode danskere. Og lige har netop den der kerne af stabile danske spillere. Skidt angreb for Aalborg. Jonathan Schmidt finder Magård. Og tager de lidt tempo ud af det her angreb. Okania. Ja, 2 point for Damian Okania. 2 point til Svendborg Rabbits, Damian Okania. Han er også hernede, Joe Burton. Han ville gerne have haft 2 point plus et straffe. Nu må han nøjes med at komme 2 gange på straffelinjen. Udskiftning af Svendborg Rabbits. Mads Blok der går ud, og så har vi debut. Så er der debut her i Svendborg. Og det er en ung gut, der kommer ind. Nu skal lige finde hans navn 100%. Jeg tror, det er... Marinus Morbo, tror jeg, det er det ikke meget, vi ved om ham. Jeg fik lige stukket hans navn i hånden 10 minutter inden kampen den gik i gang. Nu må vi se, hvad han dur til. Rasmus Christensen, så Damian Okania fri for 3 point. Damian Okania, han er været virker utroligt tændt til den her kamp.
Lasse Christiansen forsøger sig udefra. Og det er som om, at hver gang, at Svendborg de har en 3-point, og så svarer Aalborg igen. Ja, de lader sig ikke gå ned. Her igen. Ja, han føler det virkelig lige nu. Og prøver på hele holdet med. Det regner i Svendborg lige nu, og det er med 3-points scoringer. Joe Burton vil gerne have den under kurven. Niels Kok med et lille mellemdistanceskud. Og så sover de nede i forsvaret på ny, synes jeg. Ja, Craig er overhovedet ikke tilfreds her. Scoring plus fejl. En rundt af Claus Maggaard her. Det er ikke meget, vi har set fra Claus Maggaard indtil videre i opgøret. Så er der blevet taget en timeout her, men det er også godt lige at få pulsen ned. Der har Sapshus med været drøn på her i de første 2 gange 10 minutter. Og så lige en update over fra Hørsholm, der i aften tager imod Horsens IC. Og der er Hørsholm måske lidt overraskende foran med 5 point efter første halvleg, men det er ikke en kamp. Ikke engang helt færdig med anden periode. Ja, jeg så et NBA-hold forleden dag, der formåede kun at score 66 point på en NBA-kamp, hvor de spiller 2 minutter mere per quarter. Så der er næsten allerede op. Men det har formentlig ikke været i det her tempo, som de har spillet i her. Nej, det tvivler jeg på. Men vi kan også se på Kanya og også Porter derinde. De prøver at få noget energi i Svendborg-holdet. De er meget stillestående, og de virker som om de med hovedet er lidt trætte. De skal til at vågne op, og jeg har lidt på fornemmelsen, at vi ser efter halvlegen, at Svendborg de kommer ud med et højt tempo. Begge hold har også skudt rigtig godt fra den lange distance, altså 3-points-distancen. Svendborg med 46% og af skuddene, der er gået i Aalborg med 57%. Ja, det er ikke fordi det er forsvaret, der har været imponerende af nogle af holdene. Udover selvfølgelig de første 5 minutter af Aalborg. Straffekastet Claus Maggaard. Så er der 32 sekunder tilbage. Og hvis Aalborg de er lidt hurtigt, så kan de godt nå at få 2 afslutninger ud af det her. Men virker til, at de trækker lidt tid. Der er plads til Benjamin Sørensen. Nu kører de den formentlig et stykke ned i klokken her og ser, hvad de kan få ud af det. 10 sekunder af skud. Joe Burton bliver pakket godt og rundigt. Men Burton med mulighed for at score point nummer 16 og 17. Ny round, timeout med 13 sekunder tilbage i første halvleg. Og den er taget af Svendborg. Jeg tror lige, de vil se det sidste afgørende play-up. Selvom det bare er måske 2 eller 3 point, så har det jo en stor betydning at gå... point, og så kommer de ellers derned af Joe Burton med 15 point. Han har godt nok mulighed for at lave 16 og 17 nu her på straffe. Men ellers en relativt anonym kamp, synes jeg. John L. Smith, som vi talte lidt op på forhånd. Ja, men Aalborg, hver gang han har bolden, så dobbeltteamer de, altså går lidt højt på med 2 spillere.
Svendborg igen. De har ikke været helt sig selv endnu, men det skal nok komme i anden halvleg. Ja, det mest imponerende er, at de 19 point, Okanjan har, det er foregået på lidt under 11 minutter. Ja, det er en god effektivitet. Og Svendborg som beholder Marinus Morbo ind på banen, men det er de næsten tvunget til med de 3 fejl, som Will Paul han sidder ude med lige nu. Ja, folk der spiller fantasy, der ikke har Okanja, de ærger sig lige nu. Han rammer det første her, Joe Burton. Og også nummer 2. Så er han på 17 point. Jonathan Smith. Ja, det er et godt forsvar af Aalborg. Kan de nå at få en scoring her? Der er 3 sekunder tilbage. Jo, som hen. Mads Kofod slutter et rigtig flot første halvleg af Aalborg Vikings, der går til pause. Noget overraskende med 9 point foran Svendborg Rapids. Og det er noget af en spand koldt vand at få i hovedet for kaninerne, det her da. Ja, jeg synes Aalborg, de gør det virkelig godt. De tager stykker af Marcus Svendborg. Det kan godt være, at Ukraine har ramt nogle træer, men jeg vil sige hellere lade ham. Og den her første halvleg. Spillerne de går til pause sammen med deres head coach, blandt andet ham her, James Weir. Og imens de gør det, så snupper vi lige en kort pause. Se den kattepote! Nej, hvor er det vildt! En ægte brasiliansk kattepote! Nu åbner vi det nye Arts. Mål at vælge imellem. Hver uge jeg får hovedpine. Spil på det nye Arts. Okay, Dan, er du klar? Må jeg spørge om noget? Hvorfor holder UC aldrig fødselsdag? Hvad mener du? Supermarkedet. De holder altid fødselsdag. Flere gange om året er der flag og gode tilbud. Du går ned efter en liter mælk. Så kommer du hjem med lakridser, svæsker, toiletpapir. Det er flagene, der gør det, du. Ja, men Dan, vi er ikke et supermarked. I dag er det fuld pakke. 0 kroner inklusiv oprettelse. Nadal's playing poker! Yes! Vi er konkurrence overalt. Vi er det kan ikke skuffe jer. På Spildart.nu giver vi dig en oplevelse af, hvad det vil sige at dyrke dart som en seriøs sport, uanset alder. Klik ind på Danmarkskortet og find en dartklub nær dig, hvor du kan prøve talentet af via klubber i hele landet. Spil dart nu. Banen er tom her i Svendborg Rapids i Svendborg i pausen af den her kamp imellem Svendborg Rapids og Aalborg Vikings. Det har været hæsblæsende i første halvleg, og vikingerne fra nord de fører med 60-51 i noget af en højt scorende kamp. Det er sjældent, man ser så mange point i en kamp i den danske basketballliga. De ligger vel sådan snitteligt omkring 40 point for sådan en halvleg her. Så der har været tempo på. Og Aalborg Vikings har altså trukket sig bedst ud af det her, de her 2 første quarters med 60 point. Jeg har lige lidt billeder her fra, jeg tror faktisk også, vi har den fra en anden vinkel fra kameraet selv. Ja, det er her, hvor han kommer. Det er fantastiske billeder, det der.
lidt anderledes vinkler, end man er vant til. Men jeg tror altså, der skulle være styr på kameraet igen. Det har vist ikke taget værre skade end som så. Det kan altså gå galt, når Burton han kommer dernede omkring. Men Burton har altså også spillet en stærk kamp med 17 point. 5 rebounds og 4 assist allerede. Angivende fra Aalborg. Og det er endda på trods af, at man skal slås med 2 store folk derinde i dag på Svendborg. I Mads Blokker ude på Aarhus. Ja, så har han en Joey Haywood, der også har været stærkt scorende med 18 point her til at starte med. Men i den anden lejr har det været fordelt lidt mere. De har selvfølgelig haft Damiano Kanya med 19 point. Men udover den, så har Porta været fint producerende med 9 point. Og ikke 10, som jeg vist fik sagt i løbet af første halvleg. Niels Stein Andersen med 7 point mod Paul med 6. Det er de 2 store profiler for Aalborg. Jamen, det er sådan lidt det modsatte af det, man har regnet med, at der er måske flere på Svendborg, der vil bidrage, og lidt mindre, der vil bidrage for Aalborg. Men der er simpelthen, jeg håber, de snakker om nogle V-team, blandt andet forsvar ude i Svendborg, for jeg synes, de har været helt ved siden af sig selv. Og nogen, der må ind og træde i karakter nu. Okanja har prøvet at få viftet energi i Svendborg-holdet, og det er ikke helt formået at virke, og Porta har prøvet at tager fra nogle af spillerne her. Tror vi arbejder på at få en lille snak med Rune Lausen fra Aalborg Vikings. De må være godt tilfredse i Aalborg-lejren. Og sådan en kamp her, den er vel gratis for deres vedkommende, så at sige, en udkamp imod Svendborg. Det er vel ikke noget, de lige på forhånd har krydset af, at der skal man have pointen med fra. Nej, men det er jo, må man sige, noget af det fede ved at være Aalborg-spiller i den sæson, ikke mindst den sæson, det er, at der ikke rigtig nogen forventninger til dem. Det er der så begyndt at komme nu. Faktisk er begyndt at komme lidt forventning til Aalborg, fordi at man netop synes, at det er sjovt at holde, at de har gjort det godt positivt. En af de store positive historier i ligaen i år. Så der er begyndt at komme lidt forventninger, men igen, man kan ikke rigtig stille til regnskab for at tabe en kamp som den her. Vi skal lige ned og høre fra Rune Lausen og prøve at høre, hvad han har at sige til den her første halvleg, som har været hæsblæsende, og som Aalborg Vikings de fører med 9 point inden anden halvleg. Rune, en kort kommentar til de 2 første perioder. Vi kommer utrolig godt fra start. Spiller godt forsvar. Vores angreb er forrygende. Så ved jeg ikke, hvad der sker i anden kvartal. Så vi spiller sløse forsvar, så lader vi dem få for mange frie træer, som vi straffer. Og så kommer de tilbage i kampen, hvor jeg egentlig mener, at vi burde være foran med mere end det er. Så hvad er det, I skal have justeret frem mod de sidste 2 perioder? Jamen det er vores transitionsforsvar. De scorer Ja, en kommentar fra Rune Lausen her. Sådan lidt en kaptajnrolle har han på det her Aalborg. En af de spillere, der har været med i nogle år for nordjyderne inden for det seneste. Og som man også siger på, at deres angreb har været forrygende. De har skudt 70% fra 2-pointsskuddene og 57% fra 3-pointsskuddene og 83% fra straffelinjen. Så kan man næsten ikke forlange mere. Vi skal lige holde en kort pause inden. Se den kattepote! Nej, hvor er det vildt! En ægte brasiliansk kattepote! Nu åbner vi det nye Odset. Nu får du hver dag tonsvis af live-kampe og bunkevis af helt nye måder, du kan spille på kampene på. Og så får du nu op til 99.999 væddemål at vælge imellem. Hver uge jeg får hovedpine. Spil på det nye Odset. Og gode tilbud. Du går ned efter en liter mælk, så kommer du hjem med lakridser, svæsker, toiletpapir. Det er flagene, der gør det, du. Ja, men vi er ikke et supermarked. I dag er det fuldpakkens fødselsdag. Kan du se det? Spar over 1000 kroner og få 59 kanaler til hele familien. Lige nu får du første måned til 0 kroner inklusiv oprettelse. Vi er konkurrence overalt.
Vi er poker. Hvis du skal sælge det der til andre unge mennesker på alder med dig selv, hvad skulle du så sige? Prøv det. Det kan ikke skuffe jer. På Spildart.nu giver vi dig en oplevelse af, hvad det vil sige at dyrke dart som en seriøs sport, uanset alder. Klik ind på Danmarkskortet og find en dartklub nær dig, hvor du kan prøve talentet af via klubber i hele landet. Spil dart nu. Ja, så nærmer vi os starten på tredje kvartal i den her kamp og anden halvleg. Det her opgør imellem Svendborg Rapids og Aalborg Vikings. Niklas, hvad er det Svendborg de skal komme ind og gøre nu her for at komme tilbage i den her kamp? Tempo og gejst. Det synes jeg er det vigtige. De skal have noget energi på banen. Det har set meget trist ud indtil videre, bortset lige fra Okanja. Så det er simpelthen bare en masse energi. Og man kan også lige bruge tiden på at slå et slag for livebetting inde på danskespil.dk. Og jeg bliver nødt til at afbryde mig selv, for jeg skal ned og høre Claus Magård, hvad han har at sige. Ja, Claus, hvad har I snakket om nede i omklædningsrummet? Vi har snakket om, at vi spiller meget mere aggressivt, og så måske tage nogle hårde fejl på Joey, deres point guard der, så han ikke får de lidt scoringer. Ja, for I kom ikke vanvittigt godt ud til første periode. Hvad var det lige, der var galt? Ja, de skal ville det mere, siger han dernede, Claus Magård, som... Ja, vi har heller ikke set sådan for alvor noget til ham i den her kamp, Magård. Ja, men også en af rollespillerne på holdet, men han plejer nu nok at kunne producere rigtig skarp skydende spiller, Claus Magård. Men jeg var lige med at reklamere lidt for livebetting inde på danskespil.dk. Det er der altså muligheder for, og der giver Svendborg Rapids faktisk også 1,55 igen, hvis de skulle komme tilbage i det her opgør og vinde kampen. Taget en masse skud. Aggressivt komme til kurven. Og så kan man også få nemme scoringer derudfra. Og så hvis man ikke, hvis man bare trækker opmærksomheden, man kan komme til et godt forsøg derinde, jamen så spark den ud til en af skytterne. Dem har de jo masser af. Det er jo ikke fordi, det har været skidt skydende. Magård har selvfølgelig været... han har faktisk været 0 for 3 bag 3-pointslinjen, men de har ramt det. Stein Andersen har været fint skydende, og så selvfølgelig Damian Okanja, som vi har været inde på, har været helt stor profil for det her hold i... deres måde headcoaches i hver deres ende af aldersskalaen. James Weir er en meget ung træner på 31 år, har trænet en del i kanadisk college basket, mens at på den anden side, der har man så Craig Peterson, rutineret herre, der om et par år fylder 50 og har været i Svendborg i en årrække. Så det er lidt det nye koncept nede i den ene lejr, og så det bundrutineret, og det koncept, som alle kender i den anden. Og lige nu har James Weir altså vundet den her coaching-kamp i den direkte duel. Og han har også fået meget roser med på vejen, James Weir, efter han er kommet ind til den her sæson. Og fået ændret et par ting. Betegner sig selv lidt som en forsvarstræner, men de har godt nok skruet tempoet op nu her. Og det har selvfølgelig også kostet lidt i egen ende, hvor de har tilladt 51 point. Jeg synes bestemt, at Aalborg de har fået gang i et godt fundament. De spiller meget solidt. Og der var ikke mange, der havde forventet, at de ville kunne byde nogle af de store eller større hold op til dans. Det har de gjort i år. Med Burton med et lille step back. God rebound for Joe Burton. Og fik jeg sagt Burton før, det var Haywood selvfølgelig. Han har haft lidt problemer med at lægge dem i. Det er jo relativt lette point, han egentlig. Og det er så 9. gang i den her sæson, han har det. Det er godt nok tidligt, han får den. Og nu kommer han formentlig til at sidde ude hele tredje periode.
Det skal så siges, at han har været rigtig god til ikke at blive fejlet ud i løbet af de her kampe. Han har faktisk ikke været fejlet ud den eneste gang. Men det er også det, jeg synes, jeg med det samme. Jonathan Smith gør det, vi gerne vil aggressiv mod kurven, og så se hvordan forsvaret reagerer. Og Will Paul har faktisk kun spillet godt 10 minutter af den her kamp. Det er kun halvdelen af spilminutterne. Jeg synes, det virker som om Will Paul, nu kender jeg ham selvfølgelig ikke så godt, men jeg synes, det virker som om han er en meget humørspiller. Man har set nogle kampe, hvor han bare brænder fuldstændig igennem og spiller fantastisk, men så er der nogle kampe, hvor det ikke rigtig fungerer for ham, og så formår han ikke rigtig at vente om. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad der bliver diskuteret hernede. Jeg tror, der er lidt problemer om, hvem der skal have fejlen dernede. Jeg tror mere, om det er 2 skud eller på baglinjen. Det bliver til 2 skud i hvert fald, Jonathan Smith. Og det er ikke den værste, man kan få på linjen. Der rammer også med sikkerhed den første. Og også nummer 2. Svendborg, de ligger i højt zonepres her. Mads Kofod ud til Haywood. Klog beslutning her. Og bare en skud af Malte Thiel. Og det var så skud nummer 21 for 3-points-distancen af Malte Thiel i den her sæson. Han har kun ramt 1 af de skud der. Ogania har været noget mere træfsikker. Her brænder han dog. Og 2 point. Ja, det er et skud, han godt kan lide at gå til, det her lille stepback. Og giver sig selv et par meter til forsvarsspilleren, når han gør det. Det virker som om, han faktisk rammer bedst, når han laver de sværeste driblinger inden. Han har med en crossover eller bag om ryggen, lige inden han skyder. Der må være skridt her, ja. Jeg tror, at John L. han bliver påvirket af, at Burton ligger i gulvet, og så lige skifter standfod. Nu får Craig lige en henstilling. Næste gang så får en teknisk Rune her. Nej, jeg tror, at de kender hinanden godt, de to. Det er 2 karakterer, der har været med i dansk basketball i en årrække. Rune Rissel Larsen er også en af de mest rutinerede dommere, vi har herhjemme. 3-pointsforsøg fra Mads Kofod, og den er der. Og så har de lige pludselig bygget det op til et 14-points forspring. Ja, Aalborg de fortsætter bare som de, eller hvor de starter. Damian Ogania. 4 sekunder på skuduret. Det hænger slet ikke sammen for Svendborg lige nu. Og så en fejl begået. Nej, skridt som en på Joey Haywood. Jeg tror, det er startskridt, inden han hopper bolden i gulvet. Måske var han lidt for hurtig for sig selv den her gang. Jo, nu har jeg ikke selv tjekket det, men jeg er helt sikker på, at man kan nogle gode penge på at spille på Aalborg før den her kamp. Ja, der var i hvert fald ikke specielt godt at hente på Svendborg inden. Ogania brænder sig her. Men han har ikke helt startet lige så godt ud i anden quarter, eller i anden halvleg. Malte Thiel er ved at komme i problemer her. Smider den så væk. Jonathan Smith. Og Jonathan Smith til kurven 2 point. Og det er netop det, Aalborg de egentlig har gjort godt i første halvleg. De har kontrolleret bolden godt og lavet af med at lave så mange turnovers, fordi Svendborg de er rigtig gode til at løbe. Ej, det er stærkt det her. Så fik han den i. Joe Burton 2 point plus en fejl. Jonathan Smith er allerede på 6 steals i den her kamp. Ja, det er flot. Jeg synes godt, de har haft overraskende svært ved at kontrollere Joe derinde. 21 point er han på. Det er en bramkamp, han er i gang med at præstere lige nu. Og her gør han det til 22 point. Han havde 31 point i det seneste opgør i pokalsemifinalen.
holder han det her tempo, så skal han nok komme over det. God aflevering af Jonathan Smith ud til Magård via Mads Blok og 3 point fra Claus Magård. Han skal bruge 4 forsøg på at ramme derude fra Claus Magård. Ja, skal passe på, at han ikke bliver varm. Ja, det er jo gerne med de her skytter. Det kommer lidt i stimer for dem. Ja, Magård er klart en af ligaens bedste skytter, når det kommer til 3-pointsskud. Også 3 point i den modsatte ende. Og igen, som du sagde tidligere i kampen, lige nu, Svendborg gør, så virker det lige nu, som om, at Aalborg har svaret på det. Det er ellers ikke så tit, han kommer ned i hjørnet, der skyder Joey Haywood. Skyder dem oftere fra toppen. Eller for 45 grader. Ny fejl herinde. På Joey Haywood, der bliver taget i at være lidt for dårlig og fat i trøjen på Porter, tror jeg det var. Det var Haywoods anden fejl, så han er ikke derhen, hvor det bliver kritisk endnu. Og det er jo et stort tab, hvis det Aalborg enten må mangle ham eller Joe Burton. Begge spillere har altså spillet samtlige minutter indtil videre. Nej, jeg synes, der er mange diskussioner hernede omkring de her fejl. Og nu skal der så lige tørres af på banen. Ja, dommerne de fejler helt i kommunikationen her. Bolden er ved at blive sat i gang samtidig med, at der er en fejldreng på gulvet. Og han bliver så sendt ud nu. Lad os lige se de sidste 3 point her fra Mads Kofod. Og spillet sat i gang igen. Aalborg er altså foran med 15 point. Højst overraskende. Ja, jeg havde endda kaldt, at Svendborg de ville komme ud fra halvlejen. Antonio Porta fortsætter de dårlige takter ude bag 3-pointslinjen. Det var nu er han så en af 18 derudefra for sæsonen. Magård noget bedre. Uden lige at have det på statistik, så vil jeg næsten tro, at han er den, der har taget flest skud for Svendborg i dag. Og det er udover meget overraskende, så vil jeg sige, at det var et dårligt tegn. Mads Blok forsøger at gå til kurven, og bliver så fejlet. Dejligt at se for Mads Blok. Der er i dag, han er altså lige op til et ordentligt dunk der. Ja, Aalborg forsvar er overhovedet klar på det, og det er jo ikke noget Mads, han gør meget af, men det er jo netop derfor, han skal gøre det, hvis han kan. En af de nye spillere til den her sæson er kommet til fra Team Fogh Næstved, tidligere Bakken-spiller. Han har gjort det rigtig, rigtig godt. Især rent rebound-mæssigt har han været stærk. Mads Blok, en af de bedste i rækken. 3. bedste, snitter over 12 rebounds per kamp. Men han skal altså arbejde på det her straffeskud. Det er ikke hans livret. Kofod brænder her, så har han netop rebound med Blok. Ja, det her det kan blive et godt swing for Svendborg, hvis de vinder, eller hvis de får en scoring nu. Jonathan Smith bliver blokket. Rigtig godt forsvar. Aalborg tæt på at smide den væk. Mads Kofod lidt alene deroppe. Og så i hænderne på Joey Haywood. Det er sådan lidt deres sikkerhedsventil. Aalborg, hvis de ikke lige ved, hvad de skal gøre. Svær afslutning der fra Joe Haywood, eller Joe Burton. Han er ikke bange for at prøve en ting. Mads Blok, ja, han fortsætter Mads Blok. Og det var nok ikke lige ham, man regnede med skulle være manden, der måske får det til at vinde det her for Svendborg, men 2 gode sekvenser fra Mads Blok. Greg Petersen her. Han har stået og råbt ud på sidelinjen under stort set hele kampen.
Tørre Peter på bænken. Vi mangler lige at få tørret banen af nede i den modsatte ende. Mads Blok på straffelinjen. God rebound fra Damian Ocaña. Og så kommer han også i gang her i anden halvleg. Godt stil her. Og så 2 point. Ja, det kører for Svendborg lige nu. Og gjorde det til en 8-pointskamp. Så hurtigt kan det altså gå, det her. Arne Gudjonsson, Svendborgs assistenttræner, prøver at få bænken op og give noget energi til holdet. Her står makkerparret hernede. Craig Peterson, headcoachen, og så er det Arne Gudjonsson, den tidligere BC Aarhus headcoach. Det var han sidste år, som er kommet ind i assistentrollen her i Svendborg. Det var godt nok fyret i løbet af sidste sæson. Vi får den lige her før. Det er altså stil nummer 7 for Jonathan Smith. Og så, jeg ved ikke, om vi kan karakterisere det som et dumt, det der, men det er der henad i. Ja. Sidste gang var i Svendborg, der blev han dunket den med 2 hænder, det er helt sikkert. Ja, han er efterhånden kommet lidt op i alderen, den gode Jonathan Smith. Er faktisk blevet 33 år. Og kom tilbage den her sæson til Svendborg efter 2 sæsoner i Sverige. Og han var topscorer i holdet. Ja, sidst han var her, det er han altså også nu. Med knap 25 point per kamp. Men i dag har han ikke helt været op på sit snit. 12 point indtil videre. Og så sætter Svendborg Rabbits Will Paul ind igen. Det er noget tidligt, synes jeg, de smider ham ind med 4 fejl. Men det er vel fordi, de skal satse lidt. Ja, jeg synes, det er en udmærket beslutning. Altså, man risikerer at få ham ud, men man skal alligevel have ham siddende så lang tid ude, at ja, jeg vil sige, at det næsten kan være det samme. Tæt på, de får taget hænderne bolden ud af hænderne. God aflevering der fra Burton. 3 point fra Kasper Salslev. Det var Joe Burton, der lige kørte pointgarden der. Ja, han er en super underholdende spiller at se. Det er ellers en god crossover dernede her, men den er læst. Hold bold. Og bolden bliver hos Svendborg. Der tror jeg... Der tror jeg, Benjamin Sørensen er godt tilfreds med, at de ikke skal op og hoppe om bolden, som man gør i NBA blandt andet. Will Paul slår bolden i jorden. Skridt her. Det er altså lidt en klassisk big man fejl at lave. Der vil jeg mene, Joey han lavede skridt der. Gik med armen, eller bolden under armen i. Og tog 2 skridt inden han tog den første dribling. Stil her fra Damian Ocaña. Ocaña ud til Magård. Afleveringen bliver lige rettet af. 3 point forsøg her tæt på, at han kan få gjort det til en tæt kamp. Jeg synes også, at er blevet lidt mere sløse med bolden. Jeg ved ikke, om det er fordi, de er ved at blive lidt trætte, men de passer ikke lige så godt på bolden, som de gjorde tidligere. De skal passe på, fordi det er blandt andet ham med bolden, at Jonathan Smith utrolig god til at straffe. Ja, her leverer han 2 point. Det er 14 point fra ham. Joe Haywood, nemt set før det her, sætter fart i den modsatte ende. Og 2 point. De står og råber ude på Svendborg. Bænken lige nu, det er de ikke tilfredse med, at han får lov til det. Men det er også en rigtig, rigtig svær opgave, rigtig defensivt, at skulle dække ham op. Her lader de bolden gøre arbejdet. Ocaña, god skudfinte. 3 point for Ocaña. Nej, her er det tæt på. God offensiv rebound til gengæld. Nej, den får han ikke. Det er jo, at han ikke har kunne stille ud på Paula Anward. Det her, det er en af de mest rodede basketballkampe, jeg har set længe, men det er også en af de mest underholdende. Aalborg smider flæk endnu en gang. Joe Haywood skal være bedre til at passe på bolden nu. Se her, 3 points skud, der er lige så meget afleveringen for Joe Burton. Kasper Salslev, som kommer ind. Og noterer sig for 5 point i dag. Ramt 2 skud. Og ikke brændt det eneste. Will Paul på linjen her. Og rammer også. Og så er det en 8-pointskamp.
Ja, nu må vi se, om de kan holde fast og bide sig lidt tættere på Aalborg nu. Svendborg. Joe Haywood. 2 mand på ham, så bør der være en åben mand et andet sted. God aflevering. Joe Burton. Jeg ved ikke, hvad det er. Han prøver på der. Og så slår han knæet i den modsatte ende, siger det. Svendborg fortsætter. Will Paul, han har været god, siden han er kommet ind. Ja, han har fået fat i et par rebounds og fik en stil her lige før. Og her går Joe Burton heldigvis på benene igen. Jeg håber bare, det er slaget. Men med den måde, han spiller på i dag, så kan man også godt frygte for et par skader. Jamen, de 2 amerikanere for Aalborg, de spiller hårdt. Joe Haywood, der snedet sig op på 4 turnovers her. Og Will Paul på straffelinjen igen. Og det rammer han. Det ene af. Ja, Aalborg, de skyder 63% på toeren og 64% på treeren. Det er jeg sikker på, at Craig og andre, de ikke er tilfredse med. Og Will Paul 5 for 5 fra straffelinjen. Han har jo vist sig ganske effektiv i de minutter, han får. Will Paul. Hans opgave er bare at holde sig ude af fejlproblemer. De kan godt lave det med Kofod. Der er lige finter. Han bliver afleveret til Joe Burton. I stedet for, så går han til kurven. Ja, de spiller så klogt ud af presset, og så får udnyttet overtalssituationen. Er det tæt på, at Mads Kofod stjæler bolden i stedet for. Ja, så får de så en anden omgang. Claus Mærker med fejlen her. Han volder dem problemer, Joe Haywood. Altså, de prøver at se skuddet for Joe Burton før, hvor han lander. Og på venstre knæ tager han sig til, men han er altså op igen. Jeg synes, det er svært at se, hvad der... Men okay, han har selvfølgelig over 1 kilo, når han ryger i gulvet. Ja, det er en god matchup for Joe Haywood, det her. Så ender han også med at blive fejlet. Der er et par spillere, der ligger lidt i fejlproblemer. Udover Will Paul, som vi har været inde på, så Lasse Christiansen og Kasper Sals, det er jo begge fra Aalborg, er også i fejlproblemer. Han rammer det første, Joe Haywood. Gør det til en 9-points kamp. Og også i nummer 2, og så er det 10-points forspring igen til Aalborg. De holder en fin distance, Aalborg. Et brændt layup fra Jonathan Smith. Rebound af Joe Burton, så har han en dobbelt-dobbelt. Her er en bold i hænderne. 2 mand på Joe Burton. Og 2 point fra den store amerikaner. Ja, det er et svært skud, men vi har set det i gang, den her kamp, så jeg er sikker på, at noget han også træner. Men endnu et... Skal vi se her, Will Paul, han ser 2 point. Endnu en ting, der opviser, at den her kamp ikke har været helt normalt for Svendborg, det er, at Jonathan Smith, han har 6 turnovers. Det er bestemt ikke normalt for Jonathan. Han plejer faktisk rigtig godt på bolden, hvor han også giver den til Magård her. Ej, en airball fra Claus Magård, det er sjældent set. Helt væk på det 3-pointsskud. Det er altså ret åbent. Men det er meget symbolisk for Svendborg i den her kamp. Ja, nu fik den så ikke lige lov at tælle den rebound, han havde før Joe Burton. Så han har altså ikke helt opnået sin dobbelt-dobbelt endnu. 24 point, 9 rebound, 5 assist. Lyder hans linje på lige nu. De virker helt ved siden af sig selv, der i Svendborg. Og 50 sekunder tilbage af tredje periode. Svendborg forsøger at presse højt igen. Kofod. Og så Rune Lauritsen er det, der fører bolden frem.
Og så et tilbagespil. 38 sekunder er det, der er tilbage. Og det betyder, at Svendborg kan få 2 angreb, hvis de får sendt et skud af sted sådan relativt hurtigt. Den kommer her, Claus Maggaard bliver fejlet. Men det er fint shot management, eller clock management, som det hedder. Det giver dem nemlig 2 afslutninger her i slutningen af 3. periode. Formentlig, medmindre de smider den væk, eller der skulle ske andre ting. Så ryger Will Paul ud, nu for at være sikker på ikke at få sin 5. fejl. Maggaard på linjen. Han brænder her. Det er ikke en aften, som jeg tror, han vil huske på, når han bliver gammel, Claus Maggaard. Jeg synes så, det også, da det har været interview med ham lige efter halvleg. Jeg synes, han virkede nede på en eller anden måde. Her de 3 point, som han misser. Claus Maggaard helt væk. Men en god sekvens her, hvor de får en angrebsrebound og til gengæld en fejl på Damian Okanja. Han rammer det første, Okanja. Kan de lige få det barberet ned til 7-8 points forspring her, Svendborg, inden 4. periode, så er der bestemt noget at arbejde med for dem. Så det er en 7-pointskamp, det her. Og et godt stop fra Svendborg. Lang toer fra Joe Burton. Han rammer alt i dag. Joe Burton, 26 point. Han har uden tvivl været kampspiller indtil videre. Jonathan Smith bliver pakket 1 sekund tilbage. Skal vi have et skud fra midten? Joe Bui Haywood. Er det tæt på, han bruger pladen til at lægge den i, men de får sluttet fint af Aalborg Vikings med den lange toer fra Joe Burton. Og så er det 9-pointskamp inden de sidste 10 minutter. Jeg er godt nok imponeret over den måde, at Aalborg de takler det nede på. Han kommer ind til kurven, får et lille hopskud, han godt kan lide. Men de får ham generet uden at lave fejl gang på gang. Jeg synes, det er imponerende at se. De har lige vundet en stor turnering i Sverige, Lundsspelen. I Hørsholm, ja, der er hjemmehold fra Hørsholm 79ers i gang med at skabe en relativt stor overraskelse. De er nemlig i gang med at slå Horsens IC. De får med 11 point med 4 minutter igen af den kamp. Især Jonas O'Hora har gjort det godt med 15 point og 15 rebounds for Horsens, men det har ikke været nok. Brendan Butler 27 point for Hørsholm i den kamp. Ja, og Hørsholm der stadig er uden Demetrius Phillips, og Marinkovic taler ikke med her. Nej, der har været en af de store overraskelser sammen med Aalborg Vikings blandt andet i den her sæson. Også et hold, som faktisk har stået Svendborg herinde for de seneste 5 kampe. Ja, de sluttede lige året af med at slå Svendborg, men her for nytår der har de overhovedet ikke været klar med 3 nederlag i træk blandt andet. Men de har så mistet et par vigtige profiler, blandt andet Kasper Essendal, som virkelig har betydet meget i rebound-spillet, og de har været uden de helt store spillere, men ja, nu kommer Demetrius Phillips snart tilbage, og Marinkovic også, så der får de nogle store folk igen. Så lad os håbe, at de kan fortsætte med at være en positiv historie. Han havde James Weir i gang med at få skabt ligesom det sidste, og få dirigeret spillerne ind her til 4. periode i en kamp, som man må sige, selv hvis de skulle ind og tabe den her kamp, Aalborg Vikings, så er de store ære af det. Jeg tror, de har lært rigtig, rigtig mange ting. Og viser også, at de kan spille op imod de allerbedste hold. Mange af deres sejre er jo kommet imod nogle af bundholdene i rækken. Men sejr over Svendborg Rabbits, det er altså et rigtig, rigtig stærkt træk for Aalborg.
Vi må se, om de to amerikanere de kan holde pusten og gejsten igennem de her minutter. Joe Burton har spillet samtlige 30 minutter. Joey Haywood her i billedet har lige været ude og sidde et godt minut på bænken. Men vi ved at Svendborg, de kan tænde på ingen tid, og de har så mange gode skytter og gode spillere, så man skal virkelig ikke sove i timen, fordi så lige pludselig straffer de det bare. Tror man på, at Svendborg Rapids kan komme tilbage i den her kamp og vinde den, så er der et 4 at hente på et livespil inde på Danske Spil lige nu. Det er altså kun 9 point, de skal hente. Og Niels Kok fra hjørnet. Det havde også været modbydeligt for Svendborg at indkassere den der. Johnny L. Schmidt har altså også spillet samtlige minutter her på handen og går til kurven, og så forsøger han sig med 2 hænder. Så havde jeg lige håbet på, at vi fik gjort dumt der. Nej, det er lidt et fattigmandsdunk, det der. 2 point i en modsat ende fra Rune Lausen. Ja, men igen, hvis man tænker tilbage på sidste gang, var i Svendborg, så havde den helt sikkert været oppe og hænge i ringen der. Han har så spillet samtlige minutter i den her kamp. Der bliver trukket store veksler på ham. Her smider han så væk. Det var det turnover nummer 7 for John L. Schmidt. Joe Haywood, og han har også på en hård opgave rent defensivt. Ja, det der skud, det har han været skarp på i dag. Joey Haywood, han finder alle huller i forsvaret lige nu, og hvis han ikke selv kan score, jamen, så får han fundet den frie mand. Og Burton har ramt alt i dag. 90 point af Aalborg Vikings på allerede, og vi mangler næsten en helt quarter. Og Kanye brænder. Ud til Niels Kok. Han har lige forsøgt sig, hvor han brændte. Det gør han så igen. Rebound for Will Paul, der stadig løber rundt med 4 fejl. Fra toppen, Will Paul. Ja. Det er et af Will Pauls yndlingsskud, det der, og han er normalt så sætter han den hver gang. 8 point skiller de her to hold ad. Tænk på, at Janelle Schmidt putter den, eller piller den fra Joey Haywood. Og en ny mand på banen her. Lad os lige se de 3 point, vi får fra Will Paul fra før. Og der kommer Joe Burton simpelthen ikke ud til ham. Rebound. Kampen her. Det bliver Will Paul. Han spiller sig stille og roligt op, synes jeg, Will Paul. Og Porter her, som startede så forrygende ud. Ja, der er klar fejl af. Porter der, som er kommet tilbage på banen. Det er ikke meget, vi har set til ham, siden han blev sendt på bænken, efter der kom de fejlproblemer i første periode. 2 straffe til John L. Schmidt. 2 straffekast til John L. Schmidt. Ja, der er også to spillere fra Aalborg, der er fejlproblemer. Det er Lars Christiansen og Saslev, han er også i fejlproblemer. Altså begge to med 4 fejl. Men ingen af de to er på banen lige nu. Så har vi fået Josef Jammer på banen. En ung gut fra Aalborg. Porter bliver ramt i hovedet her af Niels Kok. Det er Jammer, der har fået bolden i hænderne her. Sender han den ud til Joe Burton, til Niels Kok. De skal have sendt et skud afsted. 4 sekunder på skuduret. Og så giver man den altså bare lige til Joey Haywood, så plejer han at få en fornuftig afslutning ud af det. Ja, han skal jo kun bruge et halvt til at komme derind. Fejl begået af netop indskiftet Josef Jammer. 7 kampe han spillet i år, det er den 8. Snitter en 4 minutter per kamp. Jammer. Her begår en fejl. Som vi har nævnt et par gange, så afholdes
Ligaens årskamp 2014. Lørdag den 8. februar her i Svendborg Idrætshal. Den er til salg i forhallen. Ukraine vil gerne have den herinde, har også en god match-up. Og Ukraine 2 point og en fejl. Dejlig stærk bevægelse. Så er det altså kun 4 points kamp det her. Og med muligheden for at gøre det til 3 point. Aalborg samles lige dernede i en klynge. Og med det samme, så skifter Aalborg ud her. Den her kamp går med al sandsynlighed ned til de sidste sekunder, kunne godt komme til at gøre. Og vi får en dejlig tæt kamp, som vi under hele kampen har siddet og håbet på. Men Svendborg kom forrygende ud. Har hentet 8 point allerede. 7 point har de hentet det her quarter. Der bliver kæmpet om det lige nu. Det er godt at se. Og Aalborg sætter den ind til Joe Burton. 2 mand på ham selvfølgelig. God aflevering. Ja, den er god nok, den der, tror jeg. Det er ellers synd, for det er en klog beslutning at prøve at gå ind og prøve noget nyt på Burton. Og så dobbeltteamet virker egentlig, men han får trådt igennem afleveret til en frikottende mand. Og jeg tror, blokket var der måske, men jeg tror også, der var en fejl på kroppen samtidig. Niels Kok her, som stort set kun lige vendt hjem fra et skoleophold på Hawaii. Og som nu snakker jeg lidt med James Weir op til kampen, men han sagde, at han regnede nok ikke med, at han kom til at spille specielt meget, hvis han overhovedet kom til at spille. Men han har altså snart været på banen i 10 minutter. Og det er også en spiller, som han har store forventninger til i løbet af sæsonen. Sidste gang spillede i Aalborg, der var en vigtig spiller for dem, og der havde nogle gode kampe også. 2 mand sender de så på Jonathan Smith, Aalborg. God til at få den ud på overtag ind til Will Paul. Det er synd for Will Paul, han ikke får den her i. Fejl begået af en Aalborg-spillerne. Det synes jeg var en hårdt kald der. 5 point skiller de her 2 hold ad lige nu. Lad os se den igen. Først brænder han i skuddet. Ja, Ukraine er fuldstændig fat i Niels Kok. Fatter med armen hen over skulderen på ham. Kaster sig også ned på gulvet, Aalborg-spillerne dernede. Og jeg tror endda, det var... Hvad hedder han? Nej, det er jo enten Niels Kok eller Mads Kofod. Ja, jeg tror netop, det var Mads Kofod, der blev dømt for fejlen. Og så vidt jeg kunne se, gjorde han ikke det store. Men ja, lad os komme videre. 5 point skiller de her 2 hold ad. Og 6 minutter igen. Det lugter lidt af en tæt afslutning, det her. Det må jeg altså sige. For eventuelt lyse her kan jeg også lige reklamere for, at DK4 har basketball fra den danske basketliga i morgen i dit fjernsyn, og Team Fone Estved tager imod Bakken Bears, så der er mulighed for at få en forsmag på at se, hvordan Bakken Bears de står inden de skal spille pokalfinale imod Svendborg Rapids her i weekenden på søndag. Det er jo også kampe, som DK4 de sender. De sender også kvindefinalen, damefinalen, der står mellem Siso og Hørsholm. Hernede, Craig Peterson, det var ham, der tog timeouten. Hvad tror du, han vil sige til spillerne dernede, eller hvad er han i gang med at fortælle dem? Jamen bare giv alt, hvad jeg har tilbage. Han siger sikkert, at Aalborg, de kan godt være at være trætte nu. De er blevet måske lidt ukoncentreret i nogle situationer. Og så bare blive med at spille klogt. Tror jeg, udnytte hver fejl, Aalborg laver. Og se dernede, Antonio Porta prøver at tage lidt styring dernede og fortæller nogle ting. Han har også prøvet nogle ting igennem sin basketkarriere. Det har heller ikke været den her kamp, hvor jeg har været imponeret af ham. 9 point, 3 assist, og så har han været lidt ude med lidt fejlproblemer. Og stadig har han ikke fået hul igennem ude for 3 points distancen, hvor han for den her sæson i Svendborg er 1 fra 18. Men han har altså vist, jeg har tjekket op på hans statistikker tidligere i karrieren. Han har før skudt rigtig fine procenter i den bedste spanske og den bedste italienske række.
Så han kan et eller andet. God aflevering herfra. Netop Porta til Janelle Smith, 2 point fra amerikaneren. Der bliver Aalborg forsvaret fuldstændig brændt. 3 point nu til Aalborg plus. Indtil Joe Burton. Han har altså næsten 3-4 mand på ham. Smider de væk. Janelle Smith. Den her gang, der dukker han den i. Svendborg idrætshal koger lige nu. Det er blevet til en 1-pointskamp, det her. Og det har været grundlagt på godt forsvar. Jeg tror, Kanye, han slog sig lidt. 22 point her, traditionelt topscorer for Rapids, og det er Kanye. Han har med 26 point. Der gør Aalborg nu et klart run fra Aalborg Vej, eller undskyld, fra Svendborg her i fjerde kvartal. 16-6 hedder det. Altså plus 10. Aftens anden kamp er netop slut, og det er blevet til en stor overraskelse, hvor Hørsholm de slår Horsens IC med 86-79. Ja, det er godt nyt for Svendborg. Det er et af de hold, de ligger og kæmper lidt mere op i toppen. Ja, og Bakken Bears for en sags skyld, der tabte til Randers. Rune Lauritsen med bolden i hænderne her. Skok. De kigger efter amerikanerne. Skok til kurven og 2 point. Det er stærkt gået. Stærkt taget. Ja, han kiggede lige op. Kunne han finde enten Joe Haywood og Joe Burton? Det kunne han ikke. Præcis, det er alle regnet med, at han vil spille i posten til Burton dernede, og så lige når forspilleren kigger væk, så ser han åbningen ned gennem midten. Og her stjæler han så igen. Det er... Og det er mod Paul, der får sin 5. fejl her. Ja, farvel og tak til amerikaneren fra Svendborg Rapids. Og som du sagde før, James Weir havde ikke udtænkt ham en stor rolle i dag, og nu kommer han jo nærmest ind, og jeg vil sige, kan være med til at afgøre kampen på grund af ikke nok med 2 flotte angrebspræstationer her, men han får også mod Paul Binket resten af kampen. Nej, det er hårdt dag for Svendborg, det her. Nu er stort set alt under kurven henlagt til Mads Blok. Og samtidig 5 points forspring til Vikingerne. Janelle Smith. De har sat Benjamin Sørensen på ham. En af deres bedste forsvarsspillere, Aalborg. Godt forsvarsspil. Det er en flot bevægelse. Flot bevægelse af Joe Burton, det her. Han er noget hurtigere og har noget bedre ballhandling end de fleste big men i den danske række. Men det er også bare det, når man tager den afstand fra ham, eller til ham, så får han lov til at tage den powerslipning og komme op i fart. Og når han først er op i fart, så er han svær at stoppe. Kommer til Danmark med indianske rødder. En af de få indianer, der er tilbage var tilbage i USA, da han var derovre og spillede basketball i college-rækkerne derovre i Oregon State University. Og der blev han sådan helt kult derovre for sin status som indianer. Men jeg synes nu, at hans spil i sig selv er godt nok til at gøre ham til kult. 30 point, 10 rebounds, 6 assist i dag. Ja, det er første statistikker. Og så har han været 10 fra 11 fra straffelinjen. Det er noget over hans normale procenter. Men igen, kigger man ned over, hvem der har scoret point for Aalborg, så er det Joe Burton, Joe Haywood, og så kommer de ellers derned af, og med Mads Kofod som nummer 3 på listen. Men igen, det de får i bonus, der er plus for dem. Og det er sådan en som Niels Kok i dag, der kommer ind og scorer 9 point, og har et par rigtig gode forsvarsaktioner. Han får også lov til at blive på banen, Niels Kok, mens Craig Petersen her har en lille snak med dagens første dommer, Rune Ressel Larsen. Ja, lige en sidebemærkning til Horsens Hørsholm-kampen. Jeg kan se, at
Keen Foreman ikke spillede for Horsens, så det har tydeligvis haft stor betydning. Joe Burton rammer fra straffelinjen. Skyder han ikke, ja. Ja, han er stort set sikkert selv, John Smith, på den afstand. Og jeg synes også, det har været John Smith, der har trådt i karakter her mod slutningen af kampen. To mand igen på god aflevering her fra Joe Burton til Niels Kok. Nu har han forsøgt sig 3 gange noget fra Niels Kok uden at ramme. Craig Petersen, han holder sig selv for munden for at undgå at få en teknisk fejl. Med over til der er skridt her. Ja, så begår han skridt. Det ser dommerne også. De er ved at tabe den her kamp ud af hænderne, virker det til Svendborg, synes jeg. Men det er trods alt kun 6 point, der skiller dem ad. Det er 2 træer. Ja, der er masser af tid nu. Joe Haywood med i går i direkte duel. Det burde være en god... der bliver han altså sat umiddelbart. Og han mister han godt nok, men... hvor går det hurtigt. Der viser han igen. Og der så Kanye fuldstændig. 7. assist fra Joe Burton. Porta fortsætter den dårlige stime for 3-points distancen. Nu kommer han lige her haltende til allersidst. Joe Burton tager lige lidt tempo ud af det. Haywood pakket godt og grundigt. 6 sekunder på skuduret. Så bliver det formentlig en svær afslutning. Nej, han kommer ret godt igennem, og så bliver han så pillet der til sidst. Og Aalborg har rundt de 100 point. Okanja for 3 point. Det havde været godt for kamp, hvis han havde ramt den. De har altså evnen til at score rigtig mange point, Aalborg. Niels Kok, 6 sekunder igen, og skal snart falde en afslutning. Den kommer der fra Mads Kofod, og så rammer han 3 point. Så tror jeg, det er ved at være slut for Svendborg Rapids, hvis Aalborg de rammer dem der. John Smith ret lidt til kurven. De er også travlt nu, Svendborg, hvis de skal holde det. Men hvis der er en spiller, man gerne vil have på sit hold, når tingene skal afgøres, så er det helt sikkert John Smith, og det viser han her. Aalborg forsøger naturligvis at trække så lang tid, men John Smith stjæler den. Og 2 point. Ja, det var ligesom du sagde det, Niklas. 8. steal. Nej, det var faktisk 10. steal fra John Smith. Rebound fra Mads Blok. Nu skal det gå stærkt. Så bliver han pillet fra. Og Niels Kok. Det er stærkt blok af Mads Blok, det her. Dejligt tilbageløb af Mads Blok her. Så forsøger han igen, men den her gang går det for stærkt. Det er synd, at Aalborg de får scoret her. Det var rigtig flot tilbageløb af Mads Blok, og rigtig flot blok. Kofod rebounder. 9 points forspring her. Det går simpelthen stærkt, når han går til kurverne her for en 2 point. Det er så imponerende. Vi ser lige blokket fra før. Jeg tror Svendborg, de tager... Nej, det er bare en udskiftning her. Her får vi lige den der med skuduret helt nede, rammer han altså 3 point med skofod. Nu Svendborg, de ved, de er travlt. De går småt her, og Niels Stein er blevet sat på banen i stedet for Mads Blok. Ja, der kommer nogle 3 points forsøg formentlig. Ja, han starter med at gå til kurven, brænder sig her. Rebound af Joe Burton. Joey Haywood. Og fejler de Joey Haywood. Ja, det er en skam, han ikke sætter en Jonel. Det plejer han at gøre. Det er ved at være game over, det her.
hvis det ikke allerede er det. Stort set helt frit layup. Det er sjældent, man ser Janelle brænde sådan et. Ja, det ser ud til, at vi får to overraskelser i dag. Ja, det har Basketligaen været garant for her på det seneste. Vi så også Svendborg tabe i sidste uge til Horsens, og det var på samme dag, hvor Bakken Bears de tabte til... Nej, det var til Randers, ja. De tabte. Ja. Men det er jo også bare med til at gøre det hele meget federe, når tingene er lidt uforudsigelige. I mange år har man... Det vil jeg i hvert fald sige, har man nogenlunde sikkert kunne sige, hvis top og bund de mødte hinanden, hvem der vil vinde, men i år har det været lidt anderledes. 13 point skiller de her to hold med Claus Magård. Mulighed for at pynte lidt på det. Og igen, jeg synes, det er hver gang Joey Herold, han er blevet dobbeltteamet op omkring midten, så smider han bolden væk på at prøve at hoppe over de andre spillere og aflevere den ud. Godt forsvar af Svendborg. 14 sekunder igen. Han har taget en timeout, 11 point. Kan det nås det her, Niklas? Nej, det tror jeg så heller ikke, det kan. Men de giver det et forsøg. Ja, man vil helst aldrig sige aldrig, men det ser godt nok alt svært ud. Der er 14 sekunder, det er begrænset mange positioner, man kan få på den, og det skal gå frem og tilbage. Aalborg også godt i gang med at score det højeste antal point, som de har gjort i rigtig, rigtig lang tid. I hvert fald i den her sæson. 110 point, det er også meget sjældent set i dansk basketball. Ja, vel også meget sjældent, at Svendborg de netop lukker så mange point hjem. Højeste antal point i den her sæson var da Randers Cambria bankede Værløse med 122-93. Så højt kommer vi nok ikke op i dag, så skal det gå stærkt til sidst, men det bliver der henad. Ja, endnu en kamp, der helt sikkert oplever højt scorende i Svendborg Idrætscenter. Det er All-Star-kampen i næste måned. Den plejer også at gå op omkring de 130-40 point. Og her slutter det, og det er med et højst overraskende resultat. Aalborg Vikings vinder med 110-99 over sidste års sølvmedaljetager for Svendborg Rabbits. Og det er vel ikke ufortjent, når vi kigger over de her 40 minutter. Overhovedet ikke. Jeg synes, Svendborg de mødte ikke rigtig op i dag, men ja, det har været en mærkelig kamp fra Svendborgs side. Jeg ved ikke, hvad det ikke har været af energien. De har manglet noget energi. Og jeg vil håbe, de finder den inde på søndag, for ellers så tror jeg godt, de går ind i en ordentlig losing. Men ja, kampe mod Bakken Bears og Svendborg, de er vant til at være tæt, og det tror jeg også, det bliver. Kampens store profiler ikke overraskende for Aalborg Vikings. Joey Haywood og Joe Burton. Jeg vil lige starte med Haywood. Han scorer 31 point, tager 5 rebounds og 4 assist. Men Joe Burtons statline var ikke desto mindre mere imponerende. 31 point, 12 rebounds, 7 assist. Og så jeg godt kalde ham for kampens spiller i dag. Det var imponerende, hvad han leverede i dag, og han havde faktisk muligheden for at få flere assist, hvis hans holdkammerater havde scoret på nogle af de afleveringer, han havde. Ja, han var jo over det hele, og Svendborg fandt aldrig rigtig svaret på ham. Selv da de prøvede dobbeltteam ham, jamen, så fandt han ud af at løse det meget hurtigt. Her en af de rigtig gode bevægelser, han havde. Scoring plus fejl, han fik. Det her, det betyder også, at Svendborg Rabbits nu render ind i deres fjerde nederlag. Og derfor har Bakken Bears faktisk 2 kampe i baghånden på dem, umiddelbart. Så de skal passe på, at de ikke bliver løbet over inden nu her, og taber muligheden for en førsteplads. Nu skal vi lige høre fra Benjamin Sørensen for Aalborg Vikings, der bør være tilfreds over på den her sejr. Benjamin Sørensen i højst overraskende, så slår I Svendborg Rabbits på deres hjemmebane her i aften. Det er der ikke mange, der gør. Hvad går igennem dit hoved lige nu? Jamen, altså, jeg er bare super glad, fordi at, altså, vi havde godt en fornemmelse af, at vi kunne slå dem efter sidste kamp, hvor vi pressede dem meget. Og de så lidt bange ud, så vi tænkte, at vi godt kunne gå ind og gøre det samme i dag. Vi har arbejdet rimelig hårdt de sidste par dage op til den her kamp her. Også på at prøve at få Janelle Schmidt lidt ud af kampen.
hvilket jeg egentlig synes, vi gjorde ret godt i kampen i dag. Så jeg var super glad for, at vi er kommet væk med dobbeltet her. I var hele tiden skridt foran hele kampen. Hvornår føler du sådan reelt, den blev afgjort? Undskyld hvad? Hvornår føler du reelt, kampen den blev afgjort? Ja. Jamen altså, vi mistede lige fokus et kort øjeblik her, hvor de kom op på os. Men altså, de sidste 20 sekunder synes jeg, vi havde dem. Fordi altså, alt kan ske, og jeg synes bare, altså vi skulle bare blive ved med at kæmpe til bosseren, den lød, og det gjorde vi også. Så. Og til sidst vil du sætte ord på Burtons position i aften. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Til sidst vil du sætte nogle ord på Joey Burtons position i aften. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Han gør det godt hver eneste kamp, og han træner hårdt. Og jeg synes ikke, han har en dårlig kamp. Han har en rigtig god kamp i dag. Han er en super spiller. Ja, der er ikke så meget andet at sige til det end en superspiller. Han gjorde det også rigtig godt i dag. Tilbage ved Niels Koch Andreasen med 13 point først og fremmest. Og så var rigtig gode, flotte forsvarsaktioner. Det var faktisk også ham, der endte med at sende Will Paul ud af kampen, da han røg i fejlproblemer. Og med de ord, så er det tid til, at vi skal takke af for den her kamp. Og på vegne af Niklas Seberg og mig selv, Jakob Prøls Hansen, så vil jeg gerne sige tak, fordi I kiggede med. Husk at se med i morgen, når Team Pro Næstved tager imod Bakken Bears. Og det er en kamp, der kan ses på DK4 med start kl. 19.15. Tak for i aften. Se den kattepote! Nej, hvor er det vildt! En ægte brasiliansk kattepote! Nu åbner vi det nye Odds. Nu får du hver dag tonsvis af live-kampe og bunkevis af helt nye måder, du kan spille på kampene på. Og så får du nu op til 99.999 væddemål at vælge imellem. Hver uge, jeg får hovedpine. Spil på det nye Odds. Okay, Dan, er du klar? Må jeg spørge om noget? Hvorfor holder UC aldrig fødselsdag? Hvad mener du? Supermarkedet. De holder altid fødselsdag. Flere gange om året er der flag og gode tilbud. Du går ned efter en liter mælk. Så kommer du hjem med lakridser, svæsker, toiletpapir. Det er flagene, der gør det, du. Ja, men Dan, vi er ikke et supermarked. I dag er det fuldpakkens fødselsdag. Kan du se det? Spar over 1000 kroner og få 59 kanaler til hele familien. Lige nu får du første måned til 0 kroner inklusiv oprettelse. Vi er konkurrence overalt. Vi er poker. Hvis du skal sælge det der til andre unge mennesker på alder med dig selv, hvad skulle du så sige? Prøv det. Det kan ikke skuffe jer. På Spildart.nu giver vi dig en oplevelse af, hvad det vil sige at dyrke dart som en seriøs sport, uanset alder. Klik ind på Danmarkskortet og find en dartklub nær dig, hvor du kan prøve talentet af via klubber i hele landet. Spil dart nu. Sidste år der afholdt Ligabold det første store live Ligabold Award Show i Vejle. Den succes den gentager vi igen i år, og derfor er det en fornøjelse at kunne invitere jer derude med til det her store live award show, hvor vi hylder breddefodbolden og ikke mindst giver jer gratis mad og drikkelse, fodbold og underholdning og så prisuddelinger. Kom forbi Vejle den 15. februar og tilmeld dig lige nu på sup@ligabold.dk, og så kan I altså være med til at hylde breddefodbolden. Vi ses. Kalenderen siger 2014, og mens resten af fodbold Danmark er gået i vinterhi, ja, så skruer vi altså her på magasinet Backstage op for dækningen af den danske Superliga. Det er hver onsdag, at du får de vigtigste og mest aktuelle historier fra klubbernes træningsbaner samt baggrundsstof, som du ikke får andre steder. Og så har vi også fuldt fokus på betting
hver onsdag kl. 21 her på Kanal Sport. Vi ses.